Jeg er vølven. Jeg kan se gennem tiden. Jeg ser, hvordan det hele begynder, og hvordan det ender. Midt i verden ser jeg asketræet Yggdrasil. Alting findes i det, og gemmer sig mellem træets grene og blade. Men engang var der kun mørke og mørke og ingenting. Jord og himmel fandtes ikke. Der var ingen grønne dale, ingen varme vinde og ingen svale bølger. Men mørket begyndte at røre på sig. Det åbnede sig tværs over intet og blev til den bundløse afgrund. Ginnungagap. Fra det kolde Niflheim, som var fyldt med is og sne, flød kolde floder ud i afgrunden, hvor de blev til tåge og store blokke af is. Og Muspelheim, lysets flammende verden, kastede sine stråler hen over alt det, som fandtes. Gløder og gnister fra Muspelheim fløj ind i verdens midte, og luften blev varm og stille. Ud af det dryppende vand fødtes et levende væsen, som hed Ymer. Han var den første jætte. I begyndelsen sov han. I hans armhuler fødtes en jættekvinde. Og en jættemand. Og hans to fødder lavede et barn med hinanden. Sådan blev Ymer far til jætterne. De var de første, og de fik mange børn. Varmen fik mere is til at smelte, og der opstod koen og et humbler. Fra dens yver flød 4 strømme af mælk, som Ymer og hans jætter kunne leve af. Og et humbler slikkede salt og væde af isen. Og hendes varme tunge fik den til at smelte. Der dukkede et lysende væsen frem. Det var Bore, som blev født på den måde. Og Bore havde en søn. Han giftede sig med en af jætternes døtre.
Sammen fik de 3 sønner. Guderne Odin, Vile og Fe. De 3 guder voksede og fik flere og flere kræfter. De ville selv regere verden, så de besluttede at dræbe Ymer. De knuste hans ryg med tunge blokke af is. Blodet flød, så den store afgrund blev fyldt op. Og næsten alle jætter druknede. Kun 2 reddede sig i en båd, som de lavede af Ymers afrevne hånd. På den måde blev der ved med at være jætter i verden, og der var altid strid mellem dem og guderne. Derfor lurer frygten for hævn bag alle handlinger. Guderne løftede Ymers døde krop og kastede den ud i Ginnungagap, hvor den flød på blodet. På den måde skabte de jorden. De jætter, som var tilbage, slog sig ned i jordens udkant, på et sted, som de kaldte Jotunheim, jætternes hjem. Og jætterne blev hurtigt flere og flere. For at holde jætterne ude, tog guderne Ymers øjenhår og byggede en indhegning. Den kaldte de Midgård, den midterste bolig. På den måde ville de beskytte jordens frodige midte. Inden for hegnet satte de store træer, som var hårene fra Ymers hoved. De smed hans knogler rundt omkring. De blev til store bjerge. Så stærke var de. Men langt fra Midgård sad en jættekvinde i jernskovens hule og tænkte på hævn. Hun fødte mange jætter, og de fik alle sammen ulveskikkelser. Guderne brugte nu Ymers hovedskal som himmel og satte den over jorden. De greb de gnister, som fløj fra Muspelheim, og kastede dem op på himlen. De fleste satte sig fast og lyste som dunkle tegn. Men enkelte gnister var så store, at de fløj deres egne veje. Ymers hjerne samlede sig som tunge skyer og knugede jorden i et uhyggeligt mørke. For at skaffe lys fangede Odin og hans brødre 2 af de største gnister fra Muspelheim.
De sendte dem op på himlen i hver sin vogn og gav lyset og mørket navn. Dag og nat, morgen og middag, aften og skumring. Sol og måne blev forfulgt af jættekvindens ulvebørn, som en dag ville sluge dem. Derfor løb de så hastigt over himlen. Det gav bange anelser. Da solens varme stråler faldt på sandet og jorden, begyndte det første græs at gro. Guderne havde deres egen himmelske bolig, men de besøgte tit Midgård. En dag, da de gik langs stranden, fandt de 2 træstammer i vandkanten. De beundrede deres form og besluttede at skabe mennesket. Odin strøg stammerne og gav dem ånd. Hvile formede deres skikkelse og gav dem evnen til at tænke. Ve gav dem skønhed og sansernes sprog. Manden kaldte de ask, og kvinden kaldte de embla. De fik bolig i Midgård, hvor guderne beskyttede dem. Og fra de 2 stammer hele menneskeslægten. Guderne byggede en bro fra deres himmelske bolig ned til Midgård. Den kaldte de Bifrost, og den var en mægtig regnbue. Den var det skønneste bygningsværk, guderne lod menneskene se. Men i skabelsen ligger også begyndelsen til altings afslutning. Og en gang vil Ragnarok rydde verden.